Esther har lige løst den sidste kryds og tværs og sidder og keder sig lidt. Hun tager den sociale fjernbetjening frem og kigger på programoversigten. Her kan hun let danne sig et overblik over, hvad der kommer i fjernsynet. Hun kan se, at der kommer et program om fugle på National Geographic Channel. Hun kommer straks til at tænke på sin gamle ungdomskæreste Knud. Hun beslutter sig for at sende en anbefaling til Knud og går derfor ind i sit vennekartotek og finder let Knud. Hun tænker, at det er utrolig nemt at finde frem til Knud på den store brugervenlige skærm. Hjemme hos Knud er dagens avis ved at være gennemlæst for anden gang. Han bliver derfor glad, da den sociale fjernbetjening lyser op i mørket. Det betyder nemlig, at der er en ven eller familie, der har sendt en programanbefaling til ham. Knud kan se, at det er hans gamle slyngveninde Esther, der har sendt en anbefaling. Et fugleprogram på National Geographic. Han trykker på anbefaling, og den sociale fjernbetjening tænder automatisk fjernsynet og finder frem til fugleprogrammet. Knud ringer efter udsendelsen til Esther. Det var en god anledning til lige at samle op på gamle dage. Efter han har snakket med Esther, beslutter Knud sig for at se, hvad der kommer på en af de andre kanaler i hans store kanalpakke. Han trykker på billedet af et fjernsyn på den store brugervenlige trykfølsomme skærm. Knud er ikke så meget til alt det zapperi, så det passer ham fint, at der kun kommer 3 programmer frem i hans programoversigt. Han kan se, at nyhederne på DR1 lige er startet, så han trykker på billedet af DR1. Imens Knud ser nyhederne, kan han studere aftens programoversigt på den sociale fjernbetjening.